Du vil ikke gå i seng, vel? Selvfølgelig ikke. Du vil hellere lege og høre historier og lytte til glad musik. Vil du synge med, danse rundt og hoppe op og ned? Du vil have det sjovt med dine bedste venner. Playhouse Disney er lige stedet for dig. Mød bjørnen i Det Blå Hus med Tutter og Trillo, Peter Plys med Tiadyd og Grisling og Ninjaninus og Stanley og Ole og Sofie og alle dine favoritfigurer i Playhouse Disney. Og husk, at du kan se mere til dem ved at besøge Playhouse Disneys minisite på disneychannel.tv. Playhouse Disney. Alt hvad du elsker. Med alle dem du holder af. Kun på Disney Channel.